Panda Express, skal det? Bare ikke maden. Ja, nå, hvor sødt. No, me too. You know, it has to look aesthetic, but I know exactly. It's like no it's so difficult. meget stilisk med det sorte, eller? Ja, det synes jeg også. Det Jeg var faktisk lidt... Five category. Traditional, innovation, colorful fun. Actually, a few days ago, I was anniversary. Congratulations. So Cool. thank you so much. So also we have anniversary category. You expect us to go down and sleep in a car, which is like been flew from Denmark for 3 days. Yeah, then Sygt underligt. Er det hundehotel? Pet Skinser. nej, hvor er det cute. Jeg gad godt at have også en lille motor. Er det godt, skal det? Især efter så lang tid. Skal jeg gøre ligesom ham i musikvideoen? Nå ja. Det der med at slå armene op og svinge. Nå, du skal det?
tager tilbage til så. Lad os gøre det. Kender de har hundeskål. Vand til os. Prøv at se en lille Ralph-trøje, skal det? Ja. Den er fed at få med, ikke? Er den god, skal det? Dejligt. Ja, lige præcis. Skal vi til at synge Danmarks nationalsang også? Ja, lige præcis. Hvad så, skal det? Nervøs? Lidt, ikke? Lige kør altså. Jeg har masser af plads, hvad snakker du om?
Ja, rigtig ingeniørskørte. Igen, det er jo deres værktøj og deres produkter. Det er jo det, som er knækket. Og det lugter også sådan. Jeg tror også, det kommer til at smage sådan. Det kommer i hvert fald til at spise det, som om det er. Ikke var så meget tid til at lægge noget. Jeg skal også sige, at den er halvanden time i begge i Osaka. Det er klart. Altså igen, ligesom siger, masser af frisk luft.
Jeg skal have 2. Ja, super flot ud. Nå. Er den god? Skal jeg først fortælle, hvad jeg tror, det er? Red bean. Jeg tror, det er noget red bean. Det kan du nok ikke. Du er tæt på. Nå, tæt på. Ja, du gjorde det lige ved siden af den de 2 gange her. Jeg tror, det knækker. Så er der vandmelon på japansk manér. Stærkt.
at smage bare med sovsen. Det er blanc. Ah, you're back.